Mens Søren Knaldperle sang sin sang, hvor vi alle sammen lige ved at glemme de farer, der lurede på os ude i mørket. Så vi lagde os til at sove. Vores fødder sov allerede, efter den lange marstur. Men vi kunne altså ikke sove, fordi vi hele tiden kunne høre indianerne komme tættere og tættere på os. Og vi kunne høre dem hyle og synge ude i mørket. Men vi kunne stadig ikke se noget. Ikke nogen steder. Vi kunne bare ikke ligge her. Det kunne vi ikke. For hvis vi gjorde det, ja, så ville de jo komme hen til os og tage os til fange. Så vi måtte afsted. Vi måtte på en eller anden måde liste os afsted, for at indianerne ikke skulle høre, hvor vi var. Men de kom tættere. De kom tættere og tættere på. Det var det, der var så uhyggeligt. Det var meget uhyggeligt. Det synes de andre. Jeg var selvfølgelig ikke bange. Vi måtte gøre, hvad vi kunne. Så vi prøvede altså at liste. Vi prøvede at liste. Det gjorde vi. Vi prøvede at liste lige så stille og sted. Det var bare meget svært. For det var ligesom om de var hele vejen rundt om os i lejren. Det var meget, meget uhyggeligt. Det var det. Nå, hey. Så lad os komme afsted. Lad os komme afsted. Nu må vi liste. Kom.